Ja, jeg var også generelt god til fødselsdage. Okay, fair. Jeg aner, ikke for spurgt. Nå, mig? Ja. Ved du det? Er det ikke april? Skam. Er det april? Nej. Maj. Ja. Kom nu, 21. Mm. 20. Nej. 19. Nej. 22. Stop, hallo. 22. Første. Første maj. Du var ikke lige, tæt på. Du var meget tæt på. Altså, jeg sagde 21. Hvis jeg bare havde slået totalt, så havde det været 1. maj. Altså, ja. Det er rigtigt. Oh my god, vi er allerede sådan, vi lige startede, og jeg føler bare, vi sådan lavede den der, ligesom vi gjorde sidste uge. Skøt. Og vi kørte off.